Velkommen til podcasten Sundhedsvisioner. Jeg er Line Gade, og jeg er din vært, og det er mit firma Sundhedskommunikation, som forærer dig denne podcast. Når du køber hjælp fra mit firma, så støtter du samtidig udgivelsen af denne podcast. Selvom Sundhedsvisioner så vidt muligt deler viden, uden at være afhængig af nyhedsstrømmen, så er det interview, du nu skal høre, alligevel aktuelt, fordi vi lige nu står midt i en coronapandemi, som presser de ansatte i sundhedsvæsenet. Et pres, som kan ende med at resultere i, at de ansatte går ned med stress, som det så populært hedder. Men findes der nogen eller en plan, der griber vores sundhedspersonale på den anden side af coronapandemien? Er der et beredskab? Det er der muligvis nogle steder, men det er ikke noget, som dagens gæst har oplevet, der er. Du skal nu møde Morten Saxø, der har været sygemeldt med stress og depression flere gange siden 2016. Jeg sidder her med Morten Saxø. Morten, som skal fortælle en historie om, hvordan det er at være læge og løbe rundt i hamsterhjulet og på et tidspunkt mærke, at nu kan man ikke mere. Det kommer vi til at dykke ned i løbet af den næste halve time. Men inden at vi dykker ned i det, så vil jeg bede dig, Morten, om lige kort at præsentere dig selv. Og tak først og fremmest, hvor jeg må være med. Og dernæst jeg hedder Morten, som du sagde. Jeg er 40 år gammel. Jeg er gift og bor i Sverige. Har boet derovre de sidste 10 år og har 2 børn i dag også. Jeg arbejder som læge. Jeg er uddannet læge i Danmark, men har som sagt gået og arbejdet som læge de sidste 10 år i Sverige. Og som du sagde indledningsvis også, har jeg jo haft langvarig stress, udbrændthed, tæt ind på kroppen og gik jo ned med stress i 2016. Og det synes jeg, vi skal lægge ud med lige, at du forklarer, hvad var det, der skete den dag, hvor at nu magtede du simpelthen ikke mere at leve op til alt det, du selv synes, du skulle leve op til? Det var en aften i januar 2016, og selvfølgelig har der gået et langt stykke tid forud for det, hvor min krop jo i stigende omfang forsøgte at fortælle mig, at der er noget, der ikke rigtig er, som det skal være. Hovedpine, hjertebanken, rigtig dårlig hukommelse. Og til sidst, jo, men inden den her aften i januar 16, troede jeg, at det var normalt at gå til arbejde med hjertebanken og hovedpine, og at alle havde det sådan. Men det har jeg jo selvfølgelig indset nu, at sådan skal det ikke være. Og den her aften i januar, jamen, hvad var det, der skete, eller hvorfor blev det præcis den aften? Er der jo selvfølgelig en del, der har spurgt siden. Og på det tidspunkt, jamen, der havde jeg en krop, der var fyldt med kaos, der var fyldt med sorg, der var fyldt med frustration over at have det rigtig dårligt, men ikke vide, hvordan jeg skulle snakke med nogen om det. Og det vil sige, at jeg havde ikke snakket med min kone om det. Hun anede ikke, hvad der skete på indersiden af mig. Hun kunne jo bare se, at jeg ikke havde det godt, og at jeg opførte mig anderledes, end hvad jeg plejede at gøre. Og min kone var højgravid på det tidspunkt med vores barn nummer 2. Og den aften bestemte jeg mig for, eller havde jeg den her fornemmelse af, at der er simpelthen ikke plads til mere kaos, sorg i min krop, og jeg bliver simpelthen nødt til at snakke med nogen om det. Og det var jo selvfølgelig min kone, som var den nærmeste og den første, jeg snakkede med om det her, og fortalte hende alt, hvad der skete inden i mig, og det var jo selvfølgelig en lettelse, og endelig snakke med nogen, og det blev jo virkelig en usorteret syndflod af gråd, sorg, frustrationer. Og det var jo som sagt en lettelse for mig, men det var da også en lettelse for min kone. Pludselig at få et indblik i, jamen hvad er det, der sker hos Morten? Og hun anede jo ikke, hvad det var, om jeg havde været utro, eller om jeg havde noget misbrug, eller noget andet, som gjorde, at jeg pludselig opførte mig så meget anderledes, end jeg plejede at gøre. Så vi snakkede, vi græd i et par timer den aften, og det resulterede i, at vi skrev en lang mail til min chef og forklarede ham, at det her, det sker med Morten lige nu, og sådan har jeg det. At jeg ikke er nogen patientsikker læge. Jeg havde en virkelig, virkelig dårlig hukommelse på det tidspunkt, som en konsekvens af min stress. Skulle læse
klinikkens instruktioner, journaler 3-4 gange, inden jeg kunne gå ind til patienterne, for at jeg simpelthen ikke kunne huske, hvad der stod, eller hvad jeg havde læst. Og den sendte vi så selvfølgelig til ham den aften, og næste dag kom jeg til arbejdet, og han havde jo læst den selvfølgelig, og forstod jo også, at det her, det stod skidt til, og heldigvis forstod, at jeg skulle sygemeldes, og at signalerede og sagde også, at det må tage den tid, det skal tage, inden du kommer tilbage, og vi venter her på dig. Og det var da selvfølgelig rigtig rart også at mærke, at de tager det seriøst. De respekterer mig for, at jeg nu har vist, hvem jeg er, og hvordan jeg egentlig har det. Og så blev jeg jo sendt hjem dagen efter jo med en sygemelding. Men inde i dig selv, en ting var, at din arbejdsplads sådan set tog imod, hvad kan man sige, din sygemelding på det her område. Men inde i dig selv, hvad var der? Altså, hvad var på spil der? På den helt korte bane var der jo selvfølgelig en lettelse. At slippe det her pres, og det var jo selvfølgelig både det ydre pres, kvæg min rolle som læge, men det var da også det indre pres. Mine egne forventninger, mine egne krav til mig selv, og bare ture at give slip og sige, ja, i dag har jeg det rigtig dårligt, eller i dag er jeg faktisk rigtig ked af det. Og det var da en lettelse, selvfølgelig var det, men det var da også virkelig en identitetskrise, jeg havnede i, fordi at jeg da altid har troet, at jeg skal da være læge, og nu kunne jeg pludselig ikke det. Hvad kan jeg så? Kan jeg være far? Kan jeg være mand? Hvem er Morten, og hvad vil jeg? Altså mange af de her dybe eksistentielle spørgsmål, som jeg der havnede i. Mm. Og så kom der selvfølgelig også en masse skam. Der kom en masse skyldfølelser. Hvad skal kollegerne nu tænke om mig? Hvordan skal det nu blive med alle de patienter, jeg skulle have mødt i ambulatoriet næste uge? Eller ja, alle de her ting, som jeg da rigtig gerne ville og troede, at jeg skulle, men nu ikke kunne. At den skyldfølelse og skamfølelse er der noget, som har fulgt mig mindre heldigvis gennem årene, men det ligger der selvfølgelig stadigvæk et sted derinde. Altså det her med, at du ikke kan leve op, eller ikke levede op til dine egne forventninger, det er det, der fylder, altså en skam over det. Det er da meget det, der fylder, og meget af det, jeg arbejder med, også den dag i dag, at sænke mine egne forventninger til mig selv. Mm. At det her med at gå fra, at det skal være 100% til, at det er good enough, at det der også giver en enorm tilfredsstillelse, at kunne sige, at jeg gjorde mit bedste, og det er godt nok, i stedet for hele tiden at slå sig oven i hovedet, eller piske sig selv, når jeg nu ikke har nået det, som jeg tidligere synes, jeg skulle, for at det alt skulle være 100% perfekt. For det er der ingen mennesker, der kan. I tiden op til, at den her januaraften, hvor du ikke længere kan, hvad er det så, der sker? Altså for dig? Jamen, der sker jo det, at som sagt, min krop forsøger at fortælle mig en masse ting, og det er jo ens for alle vores kroppe. Dels når vi er glade, når vi er kede af det, når vi er i balance eller ubalance, så fortæller den jo også, sender en masse signaler til os om, at det ene eller det andet, men den store udfordring er jo at lytte til de her signaler. Og det kunne jeg ikke på det tidspunkt, eller i hvert fald, jeg kunne måske godt registrere, at nu har jeg da hovedpine for 3. uge i træk, men ikke rigtig koble det til, at nu er det vist tid til at trække i bremsen. Jeg anede ikke, hvor bremsen sad på det tidspunkt. Jeg isolerede mig på arbejdet. Orkede ikke social kontakt, og det vil sige, trak sig fra kollegerne, sad selv foran computeren. Kollegerne synes jo også, at jeg var lidt anderledes i kontakten, lidt bleg. Og det var jo igen det her med, at jeg vidste jo ikke, hvordan jeg skulle snakke med nogen om det, heller ikke kollegerne. Have det rigtig, rigtig dårligt på indersiden. Og så samtidig, at omgivelserne også begynder at kommentere på, at er alt egentlig, som det skal være med Morten? Eller hvordan har han det egentlig? Og det var der nogen, der gjorde? Ja, det var der. Og det var enormt pinefuldt på det tidspunkt, synes jeg. At have det på den måde, det gjorde ondt. Fordi den her kaos og frustration, jeg kunne ikke rigtig kanalisere den, eller ikke komme ud med den. Eller på det tidspunkt sætte mig sammen med en kollega og bare græde.
fordi det var det, jeg havde lyst til, men jeg gjorde det ikke. Så ja, der var kolleger, der bemærkede det, og syntes, at jeg tror måske ikke, Morten har det så godt, men dels sagde jeg jo ikke noget, og dels tror jeg heller ikke, at kollegerne havde redskaberne, eller havde, jeg ved ikke, om jeg vil kalde det modet, men måske manglede nogle værktøjer, og i bund og grund er det jo den her helt medmenneskelige samtale. Det er jo ikke noget raketvidenskab, men bare at man tør sige, kom, lad os lige tage en kop kaffe, sæt os 5 minutter, og så bare stille det her helt banale spørgsmål, hvordan har du det? Sådan rigtigt. Hvis du sådan skulle tænke tilbage på tiden op til, hvad vil du så sige til ham, Morten der, som var i en centrifuge af et hamsterhjul? Hvad for et godt råd vil du give ham med den baggrund, du har i dag? Eller den erfaring, du har i dag? Jeg vil sige til ham, at du kan ikke gå med alle dine bekymringer, alle dine følelser, al din uro selv. Du bliver nødt til at snakke med nogen om det. Del med dig. Ture vise, at det er okay også at være ked af det, eller også at være usikker. Og vise sin egen sårbarhed eller utilstrækkelighed. Og det er ikke et svaghedstegn. Det er faktisk et tegn på styrke. Sig nej. Man kan ikke være med over det hele. Og skal du sige ja til en ting, jamen så er der som minimum en anden ting, der skal tages væk fra skemaet. For ellers så bliver rygsækken for tung til sidst, og man vælter bagover. Så sæt grænser og turde vise sig sårbar. At der findes der bestemt en kultur stadigvæk inden for sundhedsvæsenet, og måske specielt blandt læger, at jamen, vi er de stærke. Det er os, der klarer det. Det er os, der holder sammen. Når havet stormer, jamen, så er det os, der står ved roret og fører skibet sikkert i havn. Men jeg tror, at der er en kulturændring på vej. At der er flere og flere i min generation og den yngre generation også, som siger, at vi vil ikke være med til det her. Det er ikke rimeligt, at vi skal ofre helbred, vi skal ofre familien for at kunne gå på arbejdet. Men det er der stadigvæk i dag en kultur, hvor det er svært at vise sig sårbar. Stressramte bliver ofte beskyldt for, at de bliver stressede, fordi de er perfektionistiske, eller ikke har formået at sige nej, eller simpelthen bare er for følsomme over for livets udfordringer. Sådan var det også for Morten Saxø. Men 38% af praktiserende læger føler sig udbrændte, og WHO vurderer, at stress er en af de største sundhedsmæssige udfordringer på globalt plan. Større end både cancer og hjertekarlidelser. Så det er ikke en lidelse for de få. Tværtimod. Da du gik ned med stress, for at bruge et populært udtryk, så skrev du den her mail til din leder, og efterfølgende har du været i kontakt med et ret stort antal, tænker jeg, sundhedsprofessionelle, både læger og andre. Hvad har du oplevet af deres reaktioner? Hvordan har det været? Jamen blandt andet, da jeg var min artikel, der var i Ugeskrift for Læger, oplevede jeg en enormt positiv feedback, at nogen, der pludselig oplevede, at der var et talerør, eller en, der talte deres sag, turde sige, jeg har det svært. Jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg er på vej hen. Og det er okay at sige det som læge. At rigtig mange synes, at det var en befrielse, at der var nogen, der turde sætte ord på det. Fordi der er så meget skyld og skam stadigvæk, og forventninger og kulturen, som vi snakkede om inden, at den ikke rigtig giver mulighed for, at vi som kaptajner, eller i hvert fald på papiret, dem der skal holde sammen på det hele, også kan vise os svage i citationstegn. Så det har været en enorm positiv respons på det. Og mærker også, når jeg er ude og holde foredrag, og der er det jo ikke kun sundhedspersonale, men andre også, der bare synes, at det er rigtig rart, at dels en læge tør at stå frem og sige det, men også en mand tør at stå frem og sige det, fordi at vi mænd jo generelt ikke er specielt gode til at snakke om vores følelser, eller snakke om, når livet er svært.
at vi jo, populært set sagt jo, arbejder det væk, eller forsøger at arbejde sig igennem krisen, eller måske tyr til flasken, eller noget andet, for ligesom at prøve at dulme med den her smerte, som vi ikke rigtig ved, hvordan vi skal formidle. Hvad har du gjort for at få det bedre? Jamen, har været igennem forskellige forløb, terapiforløb, samtaleforløb, har været i et mandegruppeforløb hos Thomas Friis i København. Det var jeg i efteråret 2016, hvor jeg fik en masse redskaber til mandens rolle, sådan rent generelt, for jeg tror da også, og som Thomas også siger, at manden i dag er der i en identitetskrise. Det tror jeg. Fordi at samfundsstrukturen eller parstrukturen har der ændret sig, at kvinder jo er kommet meget med ud på arbejdsmarkedet, mere selvstændige, og de kan jo så godt også skaffe børn selv uden mandens direkte indvirkning. Og det er positivt, absolut er det, men det har også bare gjort, tror jeg, at mange mænd begynder at stille spørgsmålstegn ved, behøves jeg? Eller hvem er jeg? Eller hvordan kan jeg give min partner et ordentligt modspil? Og få nogle redskaber eller nogle indsigter i, hvordan kan jeg personligt tage ansvar for mit liv, og hvordan kan jeg blive en ordentlig mand? Og der snakker jeg ikke det patriarkalske samfund, vi skal tilbage til 50'erne. Jeg snakker helt enkelt om, hvordan kan jeg blive en mand, der kender mine grænser, ved hvad jeg vil, formidler det til mine omgivelser, som i mit tilfælde min kone også ved, hvor står jeg, og hvad vil jeg. Så som sagt har jeg snakket med en del forskellige terapeuter i løbet af årene, for at prøve at blive lidt klogere på hvem jeg er. Og tilbagevendende, eller den store udfordring i min tilværelse, jamen det er da den her, at turde tro på, at jeg er god nok. At jeg er okay, som jeg er. At det er meget af den følelse, selvværd helt enkelt jo, og arbejde meget med det. Fordi at jeg da tidligere har, kan jeg da se jo, på grund af et selvværd, der måske ikke har haft det så godt, jamen så har jeg overkompenseret ved at lave rigtig, rigtig mange forskellige ting for andre, for ligesom at få anerkendelse den vej rundt, for at kompensere for et selvværd, der haltede. Så at der min store udfordring, jamen det er der helt enkelt at blive min egen bedste ven. I 2019 lavede Yngre Læger en undersøgelse, som viste, at lidt mere end hver fjerde af deres medlemmer i høj grad eller i meget høj grad led af arbejdsrelateret stress. 40% svarede, at de i nogen grad led af stress. I perioden 2012 til 2020 har læger, set som en samlet arbejdsgruppe, bevæget sig fra at ligge på en 9. plads til at ligge på en 1. plads i forhold til spørgsmålet, hvor ofte har du følt dig stresset de seneste 2 uger? Du har måttet skifte job nylig, og du har også ladet skinne igennem her, at du har nogle andre forventninger til dig selv, eller giver i hvert fald dig selv lov til at, som du selv siger, være mere i synk med, hvad du opfatter er de rette rammer for dig. Kan du fortælle eller uddybe lidt det her med, på den ene side, at der både stilles store krav og forventninger fra både patienter og fra kulturen og fra historikken og fra de organisatoriske rammer og den måde tingene er bygget op på i sundhedsvæsenet. Og man så samtidig også måske som mand og som læge stiller nogle meget store krav til sig selv. Hvad er det for nogle erfaringer, du kan give videre i forhold til det? Altså, som du sagde, at nu har jeg skiftet arbejde, eller jeg i hvert fald har bedt om orlov fra mit arbejde som infektionslæge. Og har søgt et andet arbejde også, fordi at det arbejde, som jeg nu har søgt, harmonerer, eller er meget mere i overensstemmelse med mit indre moralske kompas, eller de ting, jeg tror på, og det, jeg er god til. Og jeg mærkede jo i stigende grad også efter, at jeg kom tilbage til arbejdet, for jeg kom jo tilbage til samme arbejdsplads,
For som sagt, dels var jeg sygemeldt frem til juni 16, så arbejdede jeg en måned, og det gik slet ikke. Og havnede jo helt ned i kælderen efter det, med angst og med selvmordstanker også. Og kom så tilbage og var sygemeldt resten af 2016, og startede så lige så stille igen i 2017, og har da kunne mærke fra 2017 og så frem til nu her, hvor jeg blev sygemeldt igen, at jeg kunne i stigende grad ikke identificere mig med den rolle eller med det arbejde længere. Jeg havde fantastiske kolleger. Jeg havde den samme chef, som jeg havde, da jeg blev sygemeldt i 16, og som også har gjort et fantastisk arbejde. Har været støttende kolleger, har spurgt, jamen, hvordan har du det? Er du okay? Også efter jeg skrev det her brev, da jeg kom tilbage til dem i 16. En chef, som også forsøger det bedste, han kan, og se mig og tjekke lidt ind på, om alt er, som det skal være. Men at det er på et organisatorisk niveau, en arbejdsplads, som ikke er god for mig. Prisen er simpelthen for høj for mig selv, og dermed også for min familie, fordi at jeg lægger rigtig, rigtig meget energi på mit arbejde. Og dermed håber jeg også, at et andet arbejde, jeg vil ikke helt slippe arbejdet som læge, men jeg vil rigtig gerne arbejde mere forebyggende. Jeg vil gerne have mere tid til mine patienter. Jeg vil gerne kunne have tid til at møde mennesker der, hvor de er. Og have tid til at lytte til folk, når de kommer med deres livshistorier eller deres udfordringer i livet, som vi jo alle sammen støder på. Mm. Og det var da en svær beslutning at bede om orlov. Også igen, det var da selvfølgelig lidt af det samme gamle sår fra 2016, og pludselig identitet. Og jamen okay, kan jeg nu ikke klare det her, fordi det kan mine andre kolleger jo klare. Hvilket, når man så zoomer lidt ud, jo bevisligt, at de heller ikke kan, mange af dem, eller som også går på grænsen til at brænde sammen. Og jeg er da helt overbevist om, når vi kommer på den anden side af coronapandemien, jamen så kommer der en enorm stor menneskelig regning, der også skal betales, fordi at vi kan ikke arbejde 12 timers vagter dag ud og dag ind i halve og hele år. At vi simpelthen ikke er skabt til det, og at vi bryder sammen. Og det, man kan sige, vi har jo alle sammen en grænse. Og det er jo selvfølgelig afhængigt af, hvor mange ressourcer har man, hvilke forventninger stiller man til sig selv. Men før eller siden, så kommer man jo til sin egen grænse. Og jeg tror i dag ikke, at der er særlig mange mennesker, der ved, hvor den egne grænse går. Men at man først finder ud af, hvor grænsen går egentlig, når man er på den forkerte side af den. Og sådan var det der for mig. Jeg anede ikke, hvad jeg kunne eller ikke kunne, at det var bare 180 i timen. Så der tror jeg, der kommer en enorm stor regning, og mange, der også begynder at sætte lidt spørgsmålstegn ved, jamen det sundhedssystem, vi har i dag, så ved jeg godt, vi er i en pandemi lige nu, og det ikke er repræsentativt. Men jeg tror, at den rørelse, eller den bevægelse, det paradigmeskifte, vi snakker om tidligere, der er på vej, at det bliver yderligere forstærket af det her, fordi det bliver så ekstremt i en sådan her krisesituation. Mm. Det fremkalder væske. Ja. De dårligdomme, der er. Præcis. Så jeg både tror og håber, at sundhedsvæsenet ser væsentligt anderledes ud om 5-10 år. Mm. Fordi at den menneskelige pris simpelthen er for høj i det system, som vi har i dag. Og jeg oplever desværre, at man, igen nu snakker jeg mest ud fra svenske forhold, men min opfatning er også, når jeg snakker med danske kolleger, at systemet i dag meget tager sine medarbejdere for givet. At det forventes, at man stiller op. At man siger, men det er klart, jeg kan godt lige tage 8 timer mere, eller jeg kan godt lige tage 12 timer mere. Og det er sådan, kulturen er. Men jeg tror og håber i stigende grad, at mine kolleger tør at stille spørgsmålstegn ved det, eller tør at stå op for sig selv. Sådan at de ikke havner i noget af det, som du har været ude i? Ja, nøjagtigt. Fordi at i min verden, jamen, så er det da bare et spørgsmål om at presse sig selv hårdt nok, længe nok, så havner alle der. Mm. Du nævnte for lidt siden, at du har været i flere faser, kan man sige, dine stresssygemeldinger. Mm. Og en af faserne gjorde, at du både blev angst og havde selvmordstanker. Mm.
Og der blev du selvfølgelig også sygemeldt. Mm. Men sådan et stressforløb, hvordan forløber det for dem, der ikke har prøvet det? Jamen for mig var det jo fra starten det her med tab af identitet. Jeg sov meget. 3-4 timer hver dag, udover 8-9 timer hver nat. Og det vil sige, at jeg var jo ikke mentalt så meget til stede derhjemme. Og som jeg sagde inden, da den her januaraften, jamen der var min kone højgravid, og vores datter blev født i marts 16. Og som et symptom også på, at jeg var enormt stresset, jamen så var jeg enormt lydfølsom. Og det ved alle os, der har haft små børn, at de skriger, de laver en masse ballade eller uvæsen fra sig. Og det skal små børn gøre, men når man, som jeg var enormt lydfølsom, ofte gik med høreværn derhjemme, ørepropper, og ikke magtede at gå med vores datter i armene særligt længe, før jeg skulle aflevere hende til min kone igen. At det gør rigtig, rigtig ondt som voksen, eller som forælder, ikke magte sit eget barn. Mm. Og det bidrog også rigtig meget til den her utilstrækkelighedsfølelse, som jeg da selvfølgelig også følte. Så var jeg enormt ked af det. Jeg græd meget. Jeg havde rigtig dårlig hukommelse. Og det vil sige, at jeg har rigtig mange sorte huller fra den tid, og det var da også en af årsagerne til, at jeg begyndte at skrive en masse dagbog, for ligesom at prøve at lidt længere hen i forløbet at kunne finde en rød tråd og stykke en historie sammen oven i hovedet, og som jo så til sidst også jo blev til de her foredrag, jeg går rundt og holder nu. Og så efter de første par måneder, jamen så kommer der jo for min del en periode, hvor jeg egentlig synes, jeg havde det lidt bedre, men at der jo selvfølgelig stadigvæk var enormt små marginaler, enormt lidt energi, men at jeg virkelig følte der i juni måned, at jeg har været hjemme i 5 måneder, at det er klart, at jeg kan arbejde. Nu har jeg hvilet mig, nu er jeg klar. Men at det er jo lidt som et brækket ben. Altså det er jo bare kun lige vokset sammen. Og dermed, jamen så brækkede jeg jo benet igen, jo, for at blive den metafor, da jeg har været på arbejde i 1 måned. Men noget af det, som jeg bagefter kan se, er samfundets eller systemets manglende parathed til at håndtere en sygemelding. Og også specielt, hvordan håndterer man, når en medarbejder skal tilbage til arbejdet igen. Hvad kan vedkommende? Hvad kan vedkommende ikke, og hvilke krav og forventninger skal vi stille? Og det resulterede jo også i, at jeg selv skulle finde en rehabiliteringsplan på nettet. Via Arbejdsmedicinsk Klinik i Herning fandt jeg en, og at jeg selv skulle lave min egen rehabiliteringsplan, fordi at der ikke fandtes noget i Region Skåne, hvor man ligesom kunne få en startpakke, eller kan få et eller andet, hvor man siger, jamen start med det her 2 timer om dagen, eller 2 timer hver anden dag. At man ligesom selv skulle opfinde den dybe tallerken, og det synes jeg var rigtig synd. Og unødvendigt også, når man sidder i kælderen, eller er presset, at man så også samtidig skal prøve at finde ud af, eller tænke sig til, hvad kan jeg, eller hvad kan jeg ikke, for det aner man ikke, når man sidder der. Og samtidig dem, der holdt i min sygemelding, og som i min verden jo burde også have de her rehabiliteringsindsatser, jamen de var jo også taknemmelige for, at jeg viste dem det her dokument, fordi sådan noget havde de ikke. Og det blev jeg også lidt overrasket over. Og det er klart, så kom der jo et dyk der i løbet af sommeren 16, hvor jeg virkelig var helt nede i kælderen, og som til dels, eller det der skubbede mig den sidste del ud over kanten, jamen det var jo, at vi aftenen inden jeg havde det her angstanfald og selvmordstanker, min kone og jeg har været på restaurant og fejret, at hun er blevet specialist i børnemedicin, for hun er også læge. Og næste morgen vågnede jeg så med de her tanker, og har lært mig nu også, at alkohol i større mængder, jamen det fungerer simpelthen ikke, når man har haft en brækket hjerne. Mm. Og det er jo klart, det her med, når man som læge, ja, som mand, pludselig skal ind på psykiatrisk skadestue, og have den her følelse af ikke at kunne tage hånd om sig selv, og egentlig bare lægge sig fladt ned og sige, hjælp mig, I må gøre lige præcis, hvad I vil.
For det var det, der skete den morgen? Det var det, der skete. Helt konkret vågnede jeg den morgen med angst, som sagt, og de her selvmordstanker. Kom de ud af den blå luft? Ja, det gjorde de. Og heldigvis har jeg ikke haft dem siden. Og jeg havde heldigvis også åndsnærværelse nok på det tidspunkt til ligesom at snakke med Therese om det. Fortælle hende, at nu har jeg nogle tanker, som vi skal gøre noget ved. Og det skal vi have hjælp til nu. Og det blev så som sagt en tur til psykiatrisk skadestue. Og de her skridt hen over parkeringspladsen, fra vi havde parkeret bilen og så op til psykiatrisk skadestue, det var nogle meget, meget tunge skridt. Og har tidligere også kaldt det walk of shame. At det virkelig var så skamfuldt ikke at kunne tage hånd om sig selv. Men som alle ved, der har været i den psykiatriske verden, enten som patient eller arbejder, ved jo, at jamen, de gør et fantastisk arbejde, så det her med skam skal jo ikke rettes mod psykiatrien, for jeg fik en fantastisk behandling. Det blev ændret lidt i medicinen også, for man skal sige, eller jeg har jo også en arvelig komponent med til depressive besvær, og har haft forskellige slags antidepressiv medicinering gennem årene de sidste 15 år. Men at der blev tillægget angstdæmpende medicin også den dag, da jeg var på skadestuen. Og det, der egentlig hjalp mig rigtig meget, da jeg var derinde, det var en overlæge derinde, som sagde til mig, at sådan som du har det lige nu, kommer du ikke at have det resten af livet. Det går over, og det bliver bedre. Og det her lille lysglimt, eller det her lille halmstrå, at kunne klynge sig til det hjalp mig rigtig meget på det tidspunkt, da man virkelig sidder længst nede i kælderen, og at næste skridt er ikke så rart at tage, eller det er point of no return. Og så som sagt blev det jo sygemelding igen, og så langsomt prøve at finde ud af, hvad kan jeg, og hvad kan jeg ikke, hvor det jo dels er rart på de gode dage, og faktisk synes, at jeg kan bidrage med noget, være en del af familien. Det her med helt basalt at kunne lave mad til ens familie, når det ikke har været sådan de halve år inden det, eller kunne hente børn, eller bare bidrage på den ene eller den anden måde, er jo et enormt grundlæggende behov for os mennesker, at føle sig behøvet. Men så kom du tilbage. Hvor lang tid var du så sygemeldt efter den oplevelse der? Der var jeg sygemeldt frem til december 16. Så det var sådan en års tid igen? Ja, præcis. Og det er da en af de ting, som også i efterforløbet jeg har tænkt en del på, jamen, kunne det have været angrebet smartere? Skulle jeg have været hjemme et helt år? Altså, kunne jeg have været kommet tilbage hurtigere, ikke kun hurtigere for, at det var noget systemet forventede, men kunne det have været angrebet smartere, hvis der var nogen terapeut, eller en person, som havde taget mig i hånden og sagt, på din arbejdsplads? Ja, eller uden for arbejdspladsen. En stresscoach, eller en terapeut, eller en med i hvert fald med erfaring fra det her, og sagt, ja, jeg ved lige præcis, hvad du går igennem lige nu. Det er det her, det plejer at hjælpe. Gør sådan her. For der er jo en stresscoach, Rikke Maj Tauer, som jeg har gået hos i det her forløb også, som jo rigtig klogt beskriver det, som det her med at gå rundt ude i en stor mørk skov, når det er som værst, eller når der er kaos over det hele og identitetskrise, at det går i den her mørke skov og ikke ane, hvordan du kommer ud igen. Det kan meget nemt give angst og uro. Og det man behøver er, at det er en, der holder dig i hånden, og vedkommende, der holder dig i hånden, har et kort i den anden hånd og siger, ja, du skal nok komme ud af skoven. Det bliver en hård rejse, men du skal nok komme ud, og jeg hjælper dig ud. At det tror jeg ville have gjort det nemmere, eller i hvert fald mindre smertefuldt for mig, og mindre frustrerende også, fordi at det var lidt følelsen af selv at skulle finde ud af, hvad jeg kunne eller ikke kunne, eller hvad er godt for mig, eller hvad er ikke godt for mig, når jeg i bund og grund ikke anede det. Altså det er en rigtig svær, og det er en unødvendig opgave at sætte vedkommende på. Så hvis du, jeg har jo det her tilbagevendende spørgsmål, som er, hvad vil du ændre i sundhedsvæsenet, hvis du fik superkræfter?
og alt var muligt. Så hvad ville det være? At vi arbejder os hen imod et sundhedsvæsen, hvor dem, der arbejder i sundhedsvæsenet, også kan få lov til at være mennesker. At vi ikke skal være det, der står på navneskiltet kun, eller ikke skal have en eller anden maske på, når vi går på arbejde, men faktisk også kan få lov til at mærke efter, og at vi bliver accepteret, når vi viser, at i dag synes jeg godt nok, livet er svært, eller det her, det er jeg rigtig usikker på, og at det er okay at bede om hjælp. Ja. Tror du, det sker? Vil komme til at ske på sigt? Jeg både tror og håber, at det kommer til at ske, og jeg ser det også som en nødvendighed, for at sundhedsvæsenet ikke skal implodere. For det her, det kan ikke fortsætte på den måde, som det er nu, og med den statistik, vi ser med sygemeldinger. Og så dels tror jeg absolut, at det er en nødvendighed, og dels tror jeg også, at coronapandemien gør, at det bliver endnu mere tydeligt, at når vi kommer på den anden side af den her pandemi, så bliver der en rigtig stor menneskelig regning, som vi skal til at betale af på, fordi at folk har overpræsteret for meget og for længe. Du har lyttet til podcasten Sundhedsvisioner. Tak fordi du lyttede med. Det er den dygtige lydtekniker Lærke Sødring Nielsen, der har kælet for lyden, så den føles rar i dine ører, og det er mig, Line Gade, der har tilrettelagt og udført interviewet med dagens gæst. Vi høres ved.